Strik fabrikskanten af elastikken en efter en. For at danne fabrikskanten skal vi bruge garn i en anden kontrastfarve. Og vi skriver halvdelen af det nødvendige antal løkker. For eksempel hvis vi har 100 løkker, så skriver vi 50 løkker med der. På den sædvanlige måde gør vi det sådan her og skriver, fordi vi har brug for det. Og så skal vi forbinde dem i en cirkel, vi har skrevet det nødvendige antal løkker. Og nu skal vi forbinde vores løkker i en cirkel. Vi sætter en tråd på denne strikkepind. Og trækker den igennem sådan her. Og du kan se, hvordan det bliver. Det bliver bare en fortsættelse, der er intet trin meget. Det ser pænt ud, det er alt, vi behøver ikke denne tråd mere. Vi klipper vores ekstra tråd af. Vi behøver den ikke, vi klipper den af. Og her binder vi kan gøre dette i dette tilfælde til fabrikssættet. Fordi vi så tager denne tråd, og så er det praktisk for os. Så vi binder det sådan her simpelthen selvfølgelig. Vi laver en knude, og sådan ser det ud på vores strikkepinde nu. Nu tager vi vores hovedtråd med på arbejdet. Og vi skal strikke 3 rækker med vrangmasker. Sådan her, 3 rækker i en cirkel. Og så har vi bundet, ser du, begyndelsen af vores tråd. Og her har vi 1, 2, 3 og her 1, 2, 3 og her har vi midten. Vi hænger ingen markører op og så samler vi løkkerne op og strikker dem ind efter en med en elastik. Det vil sige, vi tager dem med os, gør det sådan her. Strikker retter så vores første, ser du, det er den, vi samler op. Den første løkke, som vi skal samle op, den her. Ser du, den er tydeligt synlig i kontrast, og vi strikker det af den forreste. Sådan her skal du have det. Her er begyndelsen af den cirkulære række. Vi strikker den næste løkke vranger. Vi strikker på samme måde med der og den næste. Denne her, vi samler den så pænt op. Så strikker vi igen. Og den næste samler vi op med der sådan her. Ser du, hvordan det bliver? Vrang, det er det. Så samler du hver løkke op. Meget forsigtigt, du samler op, sådan her. Den næste igen vrangsiden, og den næste, se nøje efter. Samler den forreste op. Den næste er vrangsiden, og her er den meget tydeligt synlig. Her skal du tage en kontrasttråd. Og så vil den være tydeligt synlig, ser du, her er hver løkke. Hvilken vi skal samle op, det vigtigste er at gøre det langsomt. Forsigtigt, alt og her er det allerede så smukt. Her er sådan en kant allerede ved at dannes. Min Gud, hvor smukt. Alt, og du gør dette indtil slutningen af vores cirkulære række. Til sidst mødes vi selvfølgelig. Jeg vil vise dig her, og så vil jeg vise dig, hvordan du smukt stikker denne tråd ind, så alt er meget, meget pænt. Og her har jeg en tilbage og den næste, du ser 2. Vi løfter vrangmasken, vi strikker formasken. Her er det vigtigt at løfte alle løkkerne. Så vrangmasken sådan her er den sidste løkke. Vi løfter den sådan her. Vrangmaske, og du skal se, at her har du vrangmasken. Vi er færdige med at løfte løkkerne. Nu hænger vi en markør her, jeg hænger en markør og så en. Vi skal strikke i en cirkel. Formasken, vrangmaske, vi binder alt sådan her. Sådan blev vores opslåningskant, det ser rigtig fedt ud. Nu vil jeg strikke vores elastik i en lille længde. Og her strikkede jeg den, den blev meget flot, jeg kan virkelig godt lide den, se hvor sej den er. Og nu vil vi opløse denne vores.
Vores ekstra tråd, ja, først og fremmest, hvis du er bekymret for at klippe. At du kan klippe dit garn, så vær sød, jeg skal vise dig det nu. Jeg siger dig nu, jeg tager en ekstra strikkepind og for eksempel sådan her. Så du uden at klippe bare kan løsne den og løsne den. Her kan du løsne alt. Ser du, sådan her, hver tråd. Her kan du løsne alt. Ja, du løsner hver enkelt. Fra dette klipper du det roligt af sådan her. Jeg gør det endda nogle gange sådan her med det samme. For eksempel her på den ene side kan du gøre det sådan her. Se nu, sådan her. Sådan her, der. Alt, og sådan her bliver det. Nu løsner jeg alt sammen med dig. Jeg vil ikke sådan her. Hvor smukt det bliver. Gud. Sikke en smuk nummereret kant. Nu viser jeg os vores begyndelse. Ser du, her er lykken. Hvor den startede, der er intet trin her. Alt ser meget pænt ud. Vi skal skjule denne tråd. Jeg syr, du kan endda dele det. Og på denne måde gemme det i selve vores lykke. Du ser, det gemmer sig meget pænt. Det er ikke synligt, for eksempel denne tråd på denne side. Og i hver sådan stang på den anden side, og der. Smukt, alt vil være sådan her. Du ser dig selv, selvom du gør det sådan her fra forsiden, vil intet være synligt. Ja, sådan her ser det ud, og det er sådan en fin begyndelse, hvis du gør alt. Som jeg gjorde, så vil du ikke have nogen trin. Og her vil alt være meget, meget, meget pænt, du ser begyndelsen. Hvis vi fjerner trådtiden, vil du ikke finde det, alt er vores. Fabrikssættet er færdigt.